præcis. Lad os også lige hoppe ind til den anden kamp, der så blev spillet efterfølgende. Det var OB mod AC Horsens, og der endte OB altså med at tage en 2-0 sejr i jul. Nu har vi ikke siddet og set den her kamp, men det var vel også en sejr, de skulle tage OB her, ikke? Jo, altså hvis de skal bevare deres top her, fordi nu har vi rost dem så meget, og derfor bliver de også nødt til ligesom at holde fast. De vinder også den første mod Hobro, så en god dag for dem, må man sige, og de fortsætter altså med deres rigtig, rigtig gode... Ja, det er jo ikke en stime, de blev lige afbrudt af Brøndby, men i hvert fald deres høje niveau. Ja, de ligger simpelthen også oppe i top 4. Altså er det AaB og OB, der ender med at kunne tage den her? Nu har du lige sagt Nordsjælland før, og de også gjorde det. Jamen ligger der ikke 8 hold i top 4, eller hvad? Ja, det er okay. Efterhånden. Jamen det er jo det, der er så svært, fordi hvem har det sidste program? Altså hvem bliver spændende? Jeg tror stadig på Nordsjælland, vil jeg sige. Jeg tror mere på dem end AaB.